Det er sådan, at der er måske nogle af jer, der har fulgt lidt også på de sociale medier, hvor der er omkring sidste torsdag, var der den, der hedder e-handelsprisen. Og der fik I en tredjeplads for den tredje bedste virksomhed med at arbejde med business to business. Ja. Og det her business to business, det er også... Med en omsætning over 100 millioner. Der er 2 kategorier, ja. Ja, over 100 millioner. Ja. Ja. Så det er en af de tunge drenge i klassen. Jo. Og vi glæder os til at høre, hvordan man gør det, og hvorfor man gør det. Business online. Jamen, jeg skal gøre mit bedste. Men det er rigtigt, jeg er med på lidt på et afbud fra Brødrene Dahl, som tævede os lidt i torsdags. Fik en førsteplads, vi fik en tredjeplads over i København. Sådan er det nogle gange. Det er også derfor, min slides-rejser i den forbindelse overfor e-handelsprisen. Så kan jeg jo lige tilføje, at i 2015 tævede vi Brødrene Dahl. Det fik førsteplads. Men sådan skal det ikke være hver gang. Jeg vil komme lidt ind på læsetryk, hvordan vi arbejder med digitalisering. En lille kort om vores historie, og så vil jeg egentlig slutte af med nogle eksempler på, hvordan vi skal arbejde i fremtiden, og hvad for projekter vi går med. Og det er selvfølgelig enormt meget med digitalisering at gøre. Men med hensyn til historien, startede som en festarrangør, helt indlysende, lige ud af landevej. På det tidspunkt, det er så 18 år siden, nu har vi lige haft 18 års fødselsdag, min kompagnon og jeg arrangerer hver især diskoteksfester nede i Aarhus. Og så finder vi ud af, at i stedet for at rive hinandens plakater ned, så er det smartere at samarbejde. Så vi begynder at lave diskoteksfester på endnu flere diskoteker, og vi kommer ud over Aarhus' grænser og begynder at lave dem i hele Danmark. Så vi er ude og lave dem i 38 byer på et tidspunkt. Og i den forbindelse så tænker vi, nu har vi kontakt til de her unge mennesker, så hvorfor ikke prøve at sælge noget mere til dem? Og der går vi så i gang med at lave et ungdomsrejsebureau, der hedder Ungferie. Nogle festture til Lorette de Mar, Lelja og Rimelig og sådan noget. Så det går slag i slag, og i den forbindelse har vi en kæmpe behov for tryksager, og vi investerer i vores egen lille produktionsmaskine, det er sådan, vi når til at se 110, som kan producere svimlende 3 af 4 sider i minuttet på det tidspunkt. Den har vi jo flere gange sovet op af den maskine der. Men det der så sker, der er, at vi har det her store netværk, og vi spørger diskotekerne, nu har vi den her maskine med den her enorme kapacitet, kunne I ikke tænke jer at bruge den også til at trykke på? Og en diskoteksejer har altid en kæreste, der har et solcenter, eller som er frisør, så de skal også bruge tryksager, og det går jo så bare altså, slag i slag. Og så kan vi jo så se her fast forward, det her det er så en af vores 4 produktionssteder, det er ude i Skyby, hvor vi har 12.000 kvadratmeter. Og så er vi lige rundet medarbejder nummer 300, og fordelt her, alle sammen ansat i Danmark lige i øjeblikket. Det er sådan en god tradition, vi har med at tage et foto hvert år til vores julefrokost. Og så skal jeg lige kede jer med lidt nøgletal. Her kan I jo se grafen. Her kan I se, at i 2016, der er det 345 millioner kroner i omsætning. Og sørger om det kan også lykkes os at få lidt ned på bundlinjen, 34 millioner kroner. Og her jeg husker altså den der med FDH, hvor vi vinder i 2015. Vi er 6-dobbelt gazellevinder, og så sidste år vandt vi også noget, der hedder regionens specialpris. Det er sådan en fremstillingsgazelle, vi havde for at fremme folk, der producerer det. Og det her det kort, det viser, hvor vi sælger vores produkter. Det er ikke tilfældigt, at UK og Tyskland har mindre logoer end Danmark, Norge og Sverige. Vi betragter os helt klart som en skandinavisk virksomhed. Skandinavien er vores hjemmemarked. Vi sælger meget lidt i Tyskland, meget lidt i England. Og det er lidt sjovt, jeg har snakket med andre webshops, der har det lidt på samme måde, men det er de samme kampagner, vi sender meget direct mails ud, de samme kampagner, der virker skide godt i Norge og Sverige, de fejler bare fuldstændig i Tyskland. Så det er sådan lidt mærkeligt. Og vores setup er også, altså vi har alt personale siddende ude i Skyby, vi har norsktalende personale siddende i Skyby og svensktalende personale, så det er ikke bare nogle danskere, der er på den kursus. De sidder fysisk i Skyby og snakker sproget. Men nordmand ved ikke, at han snakker på Skyby. Det er selvfølgelig norsk telefonnummer, norsk bankkonto, norsk postadresse, alt foregår. Fordi der er sådan lidt en utryghed ved at købe fra, hvis man som tænker, at en tryksag, hvis der sker et eller andet, skal ikke risikere at skulle til at snakke med nogen helt nede i Aarhus. Og så her, det er så nogle af de værktøjer, som vi har brugt. Altså vi har været gode på, vi bruger meget offline markedsføring. Sjovt nok, eftersom vi er sådan lidt vi lever af at producere offline marketing. Vi har også en del online. Meget, jeg kan sige, i forhold til vores online marketing, det er outsourcet næsten alt sammen. Vi har nogle, der både vores SEO, SEM og AdWords, alting det er outsourcet, så får vi bare rapporteringer ind. Offline, ja, altså lige, jeg tror vi bruger, lige sidst vi gjorde op 15 millioner om året på offline markedsføring. Det kunne være sponsoreret landshold, det kunne være nogle af vores lastbiler, som kører rundt. Andre af de værktøjer, vi har brugt, det er for eksempel, vi har gentænkt den måde, man laver tryksager på. Det er sådan lidt fagnørdagtigt, men det har noget at gøre med, at vi har indført et koncept, der hedder puljetryk, og det står for en ret stor del af vores omsætning.
Det har noget at gøre med, at det er dyrt at starte en trykmaskine, så hvis man er flere, der kan gå sammen om at dele den her omkostning til at starte en trykmaskine, så er der ret mange penge at spare. Det er det, der hedder offset-tryk. Så det introducerer vi. Så har vi vores kundeservice i verdensklasse. Det synes jeg, det synes jeg næsten alle siger nu om dagen. Så det er sådan lidt gratis påstand, men specielt inden for B2B har vi været rigtig gode til det. Vi laver det her specialfremstillende varer hver gang, så der kan altid gå et eller andet galt. Der er sådan lidt usikkerhedselement i det. Og der tror jeg, vi vil være gode til at virkelig tage meget af det der BTC-service, man kender, og knalde ind i B2B. Og det kan være, at alle får for eksempel en fast rådgiver hos Lasertryk med direkte telefonnummer, direkte e-mailadresse og et billede af vedkommende. Det ved jeg, at det er altid Ronny, man skal snakke med. Det kan kunderne rigtig godt lide, og det er også nogle af vores store konkurrenter. Det er nogle tyskere for eksempel, og der er ikke nogen danske konkurrenter til Lasertryk, men nogle tyskere, og de er enormt svært ved at gøre det der. Så på den måde har vi været gode til det, og vi gør også meget sådan med for eksempel at kende livstidsværdien af en kunde. Det er jo også ret smart. Så folk, det nytter ikke noget, når jeg ved, at en kunde i gennemsnit shopper over næste 5 år for 13.000 til 15.000 kroner. Nu er det ikke noget, at vi bliver enige om et sæt visitkort, som måske på en god dag koster mig 20 kroner at trykke om. Upagt, at kunden tit og ofte selv har lavet fejl, men det er sådan nogle ting, der ligger vi os bare fladt ned. Og så prøver vi at vende det til en positiv situation. Så sender vi biografbilletter til kunderne og kager og alle mulige mærkelige ting. Altså vi overdriver enormt meget, der har sindssygt gode erfaringer med det. Det er ikke fordi vi er nogle flinke folk, men det er bare fordi der er vildt mange penge i det. Rigtig mange penge. I sådan en tvivlssituation, hvor man egentlig godt kunne argumentere for sin egen sag, så bare ligger sig ned og ovenikøbet lige kompensere med 2 biografbilletter. Altså hold op. Den kunde, der tænker, okay, det var alligevel vildt nok. Der var sådan lige i grå zone, men de var da super søde. Og den sidste, jeg har med der, det er ikke tilfældigt at tage den til sidst, det er det her med, at vi er meget af en datadrevet virksomhed. Det er jo den her iPhone, vi bevarer, så vi har den app, som man kan følge sine ordre gennem flowet. Men det er også noget med, at vi prøver at lave sådan en online oplevelse, hvis du vil at gøre noget dumt på hjemmesiden. Vi har nogle situationer faktisk, hvor hvis du bestiller 800 flyers, så kan 1000 være billigere. Lidt mærkeligt, men det har noget at gøre med det her puljetryk. Der sørger vi for at advare kunden. Vi arbejder meget med dataen. Det kunne være, at hvis du for eksempel stopper med at shoppe hos Lasertryk, det sker desværre nogle gange. En af vores store udfordringer er, at folk er lidt ligeglade med, hvor de køber tryksager. Det kan jeg jo ikke forstå, men der er altså nogen, der synes, det er meget lidt vigtigt. Det er cirka lige så vigtigt, som hvor de køber toiletpapir og clips. Nogle de handler jo måske 2 gange om året. Så folk glemmer, hvor de køber tryksager hen, og så har vi nogle systemer, der kigger ind, og så kontakter vi jo selvfølgelig kunden, hvis de stopper med at købe tryksager hos os. Et af finterne er her blandt andet, at vi laver en TXT-mail med indbygget stavefejl fra deres kontaktperson. Så vi sender ikke sådan en flashy HTML-mail med kom tilbage, rabat, skynd dig, hurry. Det lugter af, at Ronny har siddet og tænkt, det skulle mærkeligt, jeg ikke hørt fra Susanne. Og det ved Ronny jo selvfølgelig ingenting om. Altså lige nu laver over 1000 forskellige trykordre om dagen, så det ved Ronny altså ikke noget om. Men vi prøver simpelthen at fake det lidt, at det er sådan en reminder-mail, der kommer. Og det har vi gode resultater med at arbejde med dataen på den måde der. Det kan også være, hvis en kunde køber forkert. Der prøver vi også for systemerne at kigge ind. Hvis du for eksempel altid køber visitkort hos Lasertryk, men aldrig andet, så ved jeg, så er der et eller andet galt, for det kan ikke lade sig gøre. Du skal også nogle gange på en messe, det kan også være, at du skal bruge noget brevpapir eller andet. Der er nogle ting, som du ikke køber hos os, og vi synes jo selv, at vi er bedst på alle produkter, så der går vi ind, så skriver systemet en fladet mail igen i TXT-format, at det undrer os lidt, at du har sådan lidt mærkeligt indkøbsmønster, der er ikke noget, vi lige skal snakke om. Og tit er det faktisk, fordi de ikke ved, at de kan købe ting hos Lasertryk. Og et sidste eksempel kunne være, at jeg har også vist med hvordan vi arbejder det her med målinger. Jeg får et Excel-ark hver fredag kl. 15 med e-mail. Og det Excel-ark, altså der står ikke noget i, som vi sikkert ikke kan se i forvejen, hvis I går til jeres bogholderi, men det fede er den måde, dataen bliver serveret på. Jeg gider simpelthen ikke have de der 12 forskellige dashboards, jeg kan logge ind på. Jeg har bestemt præcis, hvordan jeg vil have dataen serveret, så jeg får det på samme måde hver fredag i min indbakke. Og det kunne være for eksempel omsætningen for alle produkter. Det kunne være, hver fredag kan jeg se, hvilke nye kunder jeg har fået den sidste uge. Jeg kan se top 50 skyldnere hver fredag i den e-mail. Det er simpelthen det er ret simpelt datatræk, vi bare trækker, men det der med, at vi har fået IT-afdelingen til at servere det på en måde, som jeg også husker at forholde mig til data, det mener jeg faktisk har en god værdi. Men i virkeligheden var det ikke det, jeg ville snakke om, fordi det var jo alt sammen historie. Vi skal hellere snakke om, hvordan vi skal komme videre, altså vi skal her i 17, 18 og 19. Ja, jeg kan da helt så sige, at vi faktisk ligger foran vores budget. Så hvor er det, hvilket værktøj er det, vi vil bruge for at fortsætte den her trend og blive ved med at vækste? Og så kan jeg lige komme med mit lille reklameindslag for den grafiske industri. Fordi nu går man jo og tænker, at det er sådan det kan godt være, at det går godt Lasertryk, men det er ikke sådan lidt kedelig og støvet og gammeldags branche, som er fuldstændig ligegyldig og har en størrelse, der er sådan helt minimal. Altså for eksempel omsætning i frit fald, der kan vi se, at de nyeste tal ligger under 15. Det største nedgang havde det var 12, men ellers havde den været helt uændret.
Så omsætningen i branchen er altså ikke, der er folk, der stadigvæk går og trykker på print. Så tryksager er stadig populært. Det stiger bevares, det stiger heller ikke, men det ligger sådan rimelig stabilt. Omsætter for 2,5% af vores BNP i Danmark, cirka 50 milliarder kroner om året og beskæftiger 25.000 mennesker. Og nogle af de andre sammenligninger, det er godt nok også det 2014-tal, men for eksempel er min branche 50 gange så stor som musikindustrien, hvis vi kigger mod USA, og dobbelt så stor som softwareindustrien. Så det er sådan lidt mit propagandaslide. Det er, og hvad der er endnu federe, det er, at vi kigger på den her, på den her industri, sindssygt meget af den er offline. Og min opgave, det er i virkeligheden slet ikke at kæmpe med de her folk herinde. Os, der ligger og slås her, det er lidt ligegyldigt. Der virkelig ligger noget guld, det er at få dem her over online. Så det er selvfølgelig min opgave. Så jeg skal lære de 90%, der handler offline, at et rådgivningstungt produkt som tryksager skal handles online. Så det er min mission. Og nu vil jeg komme ind på lidt, hvordan vi så har tænkt os at gøre det. 4 forskellige værktøjer, der har tænkt os at bruge. Et af de værktøjer, Lasertryk bruger meget, det er ved at opkøbe andre trykkerier. Det er vi fint succes med. Det er ikke noget, vi kan reklamere alt for meget med, fordi at vi har en kæmpe interesse i, at omsætning bevares lokalt. Rigtig mange tryksager, de handles ved sådan nogle relationsbaserede. For eksempel, når vi kan se, så hvor meget der handles offline. Det er simpelthen fordi, at folk har sådan en relationsbaseret transaktion. Det vil sige, at de har altid købt ved Bjarne nede ved Slagelse Bogtryk. Og så kan jeg sætte lidt så mange reklamer ud, og jeg kan sponsorere lidt så mange landshold, men hvis de er glade for at handle ved Bjarne, så får jeg simpelthen ikke flyttet den handel. Den eneste måde, jeg kan få fat i den omsætning, det er ved at købe Bjarnes trykkeri. Og så er det ret vigtigt, at det ikke er alt for voldsomt, og at Bjarne stadig er happy camper, fordi Bjarne han har jo den der relation. Og tit så laver man så en 3 eller 4 årig earn-out-aftale med Bjarne, og så han har en idé om, hvad hans trykkeri er værd, og så siger man, det kan jeg nok finde ud af. For halvdelen nu, og hvis du har bibeholdt din omsætning, får du den sidste halvdel, f.eks. om 3 år. Det er en model, vi ved, der virker. Vi har kun gjort til Danmark, men her kan I se 16, hvordan vi opkøber, jeg tror det er 5 trykkerier, 5-6 trykkerier, og opkøber det til 17, og der er flere på vej. Det er helt klart en måde at gøre det på. Men det er noget, vi skal gøre ved Linde, og brandsene bliver bevaret, og det er altså ikke sådan, at man nedsætter en masse arbejdspladser. Det tager virkelig sådan, det tager noget tid. Vi er ved at blive gode til det. Nu kan I se, at vi skal lave en softwareændring. Og så, hastighed selvfølgelig også. Også i min branche er hastighed super vigtigt, også inden for tryksager. Det her er et billede fra 14 dage siden i København, hvor vi starter en ny afdeling op, hvor det her med levering dag til dag, det er jo sådan lidt, det er sådan lidt 90-agtigt gammeldags. Nu skal man selvfølgelig levere samme dag. Så i København kan man lige nu, det gælder faktisk hele Sjælland, hvis du bestiller kl. 11, så producerer du din tryksag og leverer den samme dag, inden du går hjem på arbejde. Og hvis vi ikke gør det, så får du tryksagen gratis. Så det er sådan et af de koncepter, vi arbejder med. Og så kommer jeg nok heller ikke udenom, at kunderne har lidt fokus på pris i min branche, en eller anden mærkelig grund. Jeg prøver at slå på kvalitet og alt muligt andet, men prisen er super vigtig. Klart, det mest vigtige parameter, når vi snakker med vores kunder, det er prisen. Lidt irriterende, når sådan er det. Pris kommer foran leveringstid, det kommer foran vores kvalitet. På en klar anden plads, lige efter fuldt af pris, det er, at det er nemt at handle. Det er meget tilgivevis vores egen analyse. Vores kunder prioriterer pris som klart et, jeg tror det er 63%, og anden pladsen det er, at det er nemt. Nå, men i forhold til prisen, jamen, så er det jo helt indlysende, at vi skal producere billigere. Et produktionstungt virksomhed som Lasertryk, så tænker man, det må da være hundedyrt med de der offset-maskiner og printer, og hvad har det ikke? Det der er dyrt hos Lasertryk, det er medarbejderne. Jeg bruger 4 gange så mange penge på mine medarbejdere, som jeg bruger på afskrivninger på udstyr. Så det kan I se, at man genkender til, men det er løn. Så tricket er, hvis jeg vil konkurrere, hvis jeg vil undgå at få tæv af tyskerne, så skal jeg producere et sted, der er billigere end tyskerne. Og det er så i Polen, Stettin. Lige nu er vi ved at sætte en fabrik op nede i Polen. 600 km væk. Den er faktisk opført, og vi er ved at køre test. Jeg tror, der går 14 dage, så kører vi vores første ordre igennem dernede. Så der kommer vi simpelthen på banen med et setup, hvor vi hver dag producerer tryksager i Polen, kører op til Tavlov Postcenter, afposter, og hele vores setup, vores normale produktionstid er 3 dage på mange af vores det her puljetryk, jeg snakker om. Det betyder bare, at normalt kommer Post Danmark og afposter også, eller PostNord, der kommer 20 afposter, og så får jeg nå hele Danmark dagen efter, så skal vi køre fra Polen kl. 15. Så er det sådan 5 timers produktionstid, og det her, som det virkelig betyder, så det betyder ikke verden for os. Så, men det er et setup, det er jo kompliceret, og det lyder også meget dramatisk. Vi kommer ikke til at flytte en masse arbejdspladser ned. Vi starter med at producere vores bøger dernede, lige nu er der 30 mand dernede, og så må vi se, hvad det bliver til. Vores holdning er lidt, at hvis man skal prøve sådan noget med at producere i udlandet, så skal man gøre det, mens det går godt. Så jeg er ret sikker på, at jeg har kastet mod et projekt her, der kommer til at give en masse problemer. Så det skal man ikke gøre, tror jeg, ikke 5 minutter i lukketid, og det hele går helvede til. Det skal gøre, når det går godt, og man har tid og råd til, at der er noget med logistikken, der ikke virker, og det ene og det andet. Så det er det, vi har gang i. Og jeg er ked af, at vi efterlader med et indtryk af, at lige om lidt så Lasertryk et polsk teori, så slemt er det nu heller ikke, men jeg
tror for meget, vores vækst kommer til at være dernede. Jeg kan ikke forestille mig, at vi har IT i Polen. Jeg kan ikke forestille mig, at vi har kundeservice i Polen. Også mange af vores hastighedsopgaver, de kan jo ikke, altså, jeg kan jo ikke levere samme dag fra Polen for eksempel. Men det er et ben, vi helt klart skal have med fremadrettet. Og det sidste, jeg så vil nævne, det er jo så 2 af vores lidt mere digitale løsninger, fordi at prisen og hastigheden gør det ikke alene. Vi skal også have nogle smarte systemer, der gør, at kunderne har lyst til at købe tryksager hos Lasertryk. Et af vores systemer, det kunne være Brand Central. Og jeg plejer at beskrive Brand Central, det er sådan en slags marketingportal for større virksomheder, hvor vi samler, hvor de kan designe visitkort og alt muligt online. Den måde, jeg bedst forklarer Brand Central, det er ved at vise nogle eksempler på, hvordan andre kunder bruger systemet. Så nu kommer jeg lige igennem nogle slides her. Her kan I se kunden ved Vestmester, der har en masse tryksager liggende, I kan lige vise. Det vil sige, at hvis vi Vestmesters kunder vil bestille firmatøj, det er ikke noget tøj, vi producerer eller noget, men vi lærer før det og sørger for at sende ud. Det foregår via betaling. Det kan være nogle bilstreamers, de skal have det her ved Vestmester. De har mange forskellige, det er sådan en kæde, som de har mange forskellige underafdelinger. Der kan I logge ind og bestille via systemet. Det kan være reklameartikler, kildevand, krus, kuglepinde, alt sammen det foregår der. Og igen, det er ikke nødvendigvis noget, jeg har produceret, men jeg står bare for portalen. Så name dropper jeg lige BO her, som bruger det til design af annoncer for eksempel. Det er sådan noget, systemet kan. Det kan jo overholde en designprofil, hvis du er sikker på, at det er den samme font, der bliver brugt hver gang, og samme farver og sådan noget, så kan man simpelthen designe det i nogle låste skabeloner. Digitalt materiale ligger også i portalen, altså det kan være, hvis du vil have et centralt sted til din radiospots for eksempel. Den er også meget sjov, det er PDF, der bruger den, FDF, spejderne som bruger den, hvis man skal have sit barn med ud på svømmelejr for eksempel, så skal du udfylde sin tilladelse for det system. Grundfos bruger det til at designe nogle avisannoncer, og der er et ministerie, der bruger det til at, der er mange, der har det her faktisk. Det her med, at man kan bestille visitkort via systemet, det er der mange, der har. Men det kan systemet selvfølgelig også. Det er igen det her med, så det ser det ens ud alle sammen. McDonald's bestiller visitkort via systemet. Nybolig det kan bruges til salgsopstillinger. Det bruger Nybolig til. ID-kort, Sønderborg Kommune. Så det er bare for at give nogle eksempler. E-mail-signatur, det er noget så digitalt som e-mail-signatur, der kører via systemet. Og så til sidst også selv Lasertryk. Vi bruger det til, vi har produkter her til design af etiketter. Vi har sådan noget, man kan bestille en vinflaske med sin egen etiket på. Så den bliver også designet i det system der. Det er et system, vi er nødt til at udvikle, fordi vi har faktisk svært ved at ramme de helt store virksomheder. De vil have sådan nogle løsninger her. Så hvis vi skal ramme de helt store virksomheder, så er det altså de der 500 største danske virksomheder. Så er det sådan noget her, vi skal i gang med. Det går heldigvis fint nok. For at det skal virke i min organisation, det ved jeg også, at I så måske helt i starten, der var et helt separat team, der har sørget for kundeservice det her. De sidder også fysisk for sig selv. Det er sådan noget rådgivningstungt her, passer ikke særlig godt ind i Lasertryk setup. Det er lidt mere sådan en chubang derude af. Ja, det sidste det er bare en slide, så I kan se, at det er ikke bare teori og sniksnak, det går faktisk glimrende, og der bliver omsat ganske glimrende i det system der. Og det sidste system, jeg vil fortælle om, det er også min egen favorit. Det hedder Lasertryk White Label, fordi jeg var inde på det før her, der er jo de her 90% af markedet, som er offline i dag. Og hvis jeg skal nå dem, og det er bevares, det er jo ikke alle trykker, man bare lige kan rende ud og købe, så kunne man måske hjælpe dem med, at de får en hjemmeside fra Lasertryk og begynder at sælge. Der er mange mindre trykkerier, som f.eks. ikke har digital tryk, eller som ikke sender stofbander, eller det kan også være et skiltefirma, som godt kunne tænke sig at sælge visitkort. Så laver man simpelthen en hjemmeside til dem, og den stiller vi gratis til rådighed. Der er ikke nogen købsforpligtelse, der er ikke nogen vedligeholdelse, der er ingen omkostninger overhovedet. Og det fede ved det her, det er, at så vælger vores partner selv, de vælger, hvad for produkter de vil sælge via systemet, de vælger, hvad produkterne skal koste. Og så hver gang, og det der er lidt smart, hver gang der kommer en bestilling via systemet, så får de en e-mail, kunne du tænke dig selv at producere den, eller vil du lade Lasertryk producere den? Vi ved, hvad de har solgt den for, så i den mail, hvis vi sender til dem, så kan der er faktisk en grøn knap, de kan trykke, og så vi ved jo, hvad de har solgt, og hvad de skal give for den hos os, så kan vi skrive, hvis du trykker på den grønne knap, så tjener du 546 kroner. Så vi håber, at det bliver vildt dogne, og så bare sidder bare trykke på den der grønne knap, og det kan vi også se, at det virker nogenlunde. Og det der så sker, det er jo selvfølgelig, vi afsender dem så til kunden, til deres kunde direkte, og der står selvfølgelig ikke noget med Lasertryk nogen steder på pakkerne, det er jo selvfølgelig trykkeriet, der afsender og sådan ting. Så det system, vi forventer os meget af. Meget af vores arbejde, lige nu har vi 300 partnere ude, der bruger systemet. Og det vi i hvert fald har fundet ud af også, det er, at sådan et system her, det nytter ikke noget at bare give folk en white label hjemmeside, og så tror at alt det spiller. Lige nu har jeg 2 mand til at sidde og ikke lave andet end at motivere folk til at bruge systemet. Vi mente det er sådan helt indlysende. Der er masser af penge i det, og det er lige til at gå i gang med. Men folk har en travl hverdag og sådan noget, så bare det at få dem til at bruge den her pivgratis platform, det har givet os en del ballade.
eller udfordringer. Så det er sådan noget med, at vi har simpelthen skulle ansætte nogen, der sidder og laver PR-arbejde for dem, vi sidder og laver marketingmateriale for dem, vi sørger for, at de får nogle neutrale trykprøver, vi hjælper dem med deres Facebook-annoncering, og vi sender nyhedsbreve ud i deres navn. Ja, det er jo en fed lille sidegevinst det her, det er, at Google kan godt lide local search, og der er rigtig god sådan noget SEO-juice i at have mange lokale hjemmesider, skulle jeg til at sige. Så det er også en lille fordel ved at have 300 forskellige hjemmesider. Vi har nogle gode systemer, hvor vi sådan prøver at komme ud om det her duplicate content, så Google faktisk ser dem som forskellige hjemmesider. Ja, og sådan er systemet i dag, og nu skal vi jo så lige se, hvor det kan af, fordi i dag så er det egentlig i virkeligheden en portal, der sælger vores tryksager på en smart måde. Og der er vi vil hen, og det er der, jeg tror, det er rigtig smart. Det er 2.0'erne. Det er, hvor der kan trykkerierne sige, prøv at jeg producerer også tryk på fodbolde, så kan de selv lægge dem ind i systemet, så de kan kombinere vores produkter med deres egne i deres webshop. Men den helt fede, det er selvfølgelig træerne her. Det er, hvor det bliver til en markedsplads, og det er der, vi gerne vil hen. Det er, at folk kan indlægge nogle varer, de selv producerer i den her platform, og så har det så ikke en skid med læsetryk at gøre. Man indlægger dem og skriver, hvad man vil have for varen, og så skal folk simpelthen bare trade på kryds og tværs. Der er vi ikke endnu, men det er den, vi gerne vil ende med at have. Og hvordan vi så tjener penge på den platform, det har vi ikke regnet ud. Det er simpelthen ikke, vi ved ikke hvordan, men vi synes bare, det er mega smart. Så det tror jeg, det kommer, og specielt i udlandet tror jeg, det kan blive rigtig godt. Ja, og det sidste er også noget omsætningstal. Der kan I også bare se, at Whitelab, det er altså et system, der kører, som omsætter helt hver eneste måned. Så det er ikke bare teori. Og det var det hele, jeg havde med. Det var det eksempel, jeg havde. Ah, men det var fantastisk. Ja, det var Du er hurtig og meget konkret og rigtig inspirerende. Ja. Det er virkelig spændende, og jeg synes, det der ligesom slog mig, det var den der allerførste sag, I har egentlig kigget på det der business to consumer, og så prøve at tage den service-del med. Ja. Selvfølgelig de her platforme og den her ambition om helt åben, nærmest andre for at disrupte jeres produkter måske. Ja. Det er rigtig, rigtig spændende. Men jeg synes i hvert fald den her del med servicen, hvor jeg kigger på den her business to consumer, og sige, den service skal vi altså tage over og have til business to business. Og så også den her forretningsmodel, hvor I køber op de små trykkerier, men det er stadig trykt for dem og trykt for dem, og at de ligesom får deres egen albueplads, men de får stordrift, og får de lige præcis, ja. Det er sådan en win-win situation. Rigtig, rigtig spændende. Og nu ved jeg, at vi før har kommet lidt på knæb med spørgetiden, så nu vil jeg hurtigt lade spørge, tiden går til jer. Har I nogle spørgsmål til Anders her? Ja. Hvordan har I arbejdet med, hvis I har ansat de her personer til at bruge systemet? Hvordan har I arbejdet med at få kunderne til at gå ind online og så fortsætte tidligere og selv? Altså, hvad tænker du, Whitelab-systemet eller vores normale hjemmeside, eller hvad tænker du? Jamen, det er egentlig også svært, du gerne vil svare på. Jeg tænker bare, det der med at få folk til at bestille online, i stedet for at... Nå, på den måde. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså lige nu på læsetryk, der får jeg tror det er 75% bruger hjemmesiden. Dem, der ikke bruger hjemmesiden, der går mit personale selv ind og modtager ordre via en e-mail og lægger ned på hjemmesiden. Vi bruger samme platform. Og det er noget, vi sådan virkelig har diskuteret, fordi at bruge vores hjemmeside, det er hurtigere for kunden, de kan uploade store trykfiler, der er styr på leveringsadresser. Alt er godt ved at bruge hjemmesiden. Men hvis kunden ikke har lyst til det, så det vil være så nemt for mig at sætte en gate op, eller sætte et gebyr op, men det synes jeg bare er helt skørt, fordi hvis man er en eller anden travl med Vestmester, man bare har lyst til at sende en e-mail fra sin iPhone og sige, jeg skal bare have det samme som sidste gang. Så nytter det ikke noget, at så kan jeg råbe og skrige, at det synes jeg altså, brug det lige, jeg vil logge lige ind på vores online center, det er så smart, vi har brugt så meget energi på det. Du kan også se din saldo derinde og sådan noget, men det gør vi meget af, at vi må tilpasse os kundens behov. Og specielt i vores kundeservice, det er virkelig noget, vi har arbejdet med. Det er for en kundeservice, der sidder hver dag og ved, hvor smart vores online er. De har virkelig svært ved at komme ind og bestille selv og sådan noget, men ja, det har vi sådan helt forbudt, at det må de ikke altså. Jeg synes ikke, der er noget galt med. Altså min gennemsnit basket size i dag er lige omkring 2.000 kroner. Jeg synes egentlig ikke, det er et kæmpe issue, hvis jeg skal bruge 4 eller 5 minutter på at oprette en ordre til en kunde. Hvis det er det, der gør, jeg får ordre. Så der er lidt en balancegang. Det fede vil være for mig bare at sige online. Vi kører bare rent online. Men det er jo også det, der skaber distance til mig til de her online konkurrenter, som de steder online. Der findes jo de her tyskere, hvor du skal betale med dankort eller med Mastercard eller hvad du har, og du skal, alt skal foregå online. Så jeg får mere distance, hvis der er sådan noget kundeservice. Det er en anden trick også. Jeg husker også altid for eksempel, der tit ofte så retter vi nogle ting ved kundernes filer. Og så det er sådan lidt åndssvagt, men så i stedet for at fortælle dem, hvad vi har rettet, så skriver vi bare tilretningen på din faktura 0 kroner.
det giver sådan en relation, og så tænker de også næste gang, han var sgu så sød, ham Bjarne der, eller hvad det var, så han hjælper dem næste gang med... Så det er sådan nogle tricks, vi bruger, i stedet for at fortælle dem, hvad det egentlig er, for tit kan de jo selv lære det. Det gider vi ikke lære, eller gøre det for dem. Hvad er der? Det spørgsmål? Jeg tror, du får en masse kunder her, fordi der er mange af os, der gerne vil have noget biografbillet. Ja, lad mig bare et slag over hele vejen. Ja, tusind tak. Og tak fordi du kom her. Jamen, det var meget inspirerende, og igen tillykke, selvom det var en tredjeplads. Ja, en tredjeplads. Men det er altså flot. Ja. Tillykke. Super. Ja, men tiden går jo rigtig hurtigt, når man er i godt selskab her, både med jer og de her spændende foredragsholdere. Så vi iler jo selvfølgelig videre, fordi vi skal have så meget viden. Det er jo en masterclass, det er I godt klar over i dag. Så det er om at få så meget viden ind, og i morgen, så er vi bare eksperter i alle de her ting. Og det her glæder jeg mig i hvert fald rigtig meget til os personligt, til at høre det her med, hvordan vi kan blive arbejde med sociale medier og LinkedIn, og hvordan vi kan blive bedre til at bruge de her ting. Og der har vi jo så fået fat i noget af en ekspert, Dorte Møller Madsen, som er founder af den her Stormvind, det her firma for Stormvind. Og Dorte, hun vil fortælle os, hvordan vi skaber de her relationer på LinkedIn, og den her faglighed samtidig med. Det er jo sådan, at lidt LinkedIn har måske for nogen været meget lidt svært at komme igennem med, hvordan bruger man det, og hvordan sælger man i dag via LinkedIn, fordi det der canvassing med at ringe op og sådan noget, det ved vi alle sammen, at den er rigtig svær, og det kan også være rigtig svært for mange af os lige at overvinde og få fat i folk i det hele taget på telefonen. Men hvordan kan man bruge LinkedIn til det, og hvordan kan man skabe sin personlige branding også, og sit netværk. Og ja, Dorte, så glæder vi os bare til at få en masse gode råd i den her masterclass. Ja. Yes, jamen tak for invitationen. Mens jeg husker at sige, så ligger der en stak hæfter herovre. Jeg er barn af 70'erne, så det hedder en Pixie-bog, selvom den er lidt større. Men der ligger en stak herovre, så I er velkommen til at tage en med hjem, hvor nogle af de ting, jeg kommer ind på nu her, også bliver gentaget. Så jeg har faktisk ikke rigtig så meget konkret med lige, sådan skal jeg gøre på LinkedIn, fordi jeg tror rigtig meget, at det her det er også et mindset i forhold til at forstå, hvad er det, der gør, at man kan sælge B2B her i 2017. Og det er rigtig meget i forhold til at forstå, hvordan rammer vi vores kunder, og hvordan undgår vi måske en adfærd, hvor vi støder dem, i stedet for at trække dem til os. Så jeg håber meget, at jeg kan være med til at ændre jeres mindset, til at have lyst til at dykke mere ned i det. Jeg skal nok komme med nogle eksempler også. Men bare så I tror, at det her er en LinkedIn Masterclass. Jeg har firmaet Stormvind, og det har jeg haft i 4,5 år. Bare lige kort, min baggrund er, at jeg har arbejdet i IT-branchen i 20 år cirka, inden jeg startede selvstændigt. Jeg har solgt fra noget til en PC op til noget på 10 millioner, og det tager længere tid at sælge noget til 10 millioner. Men jeg har været vant til at være god til rigtig klassisk B2B-salg, hvor vi sådan rimelig vidste, hvad er det for en proces, vi skal i gang med, fordi kunder var nogenlunde sådan ens i forhold til, hvordan vi skulle salg adressere hvornår. Så begyndte der at ske nogle forandringer, og jeg mistede mere og mere min arbejdsglæde, fordi jeg simpelthen oplevede, at den virksomhed, jeg sad i, fulgte bare ikke med tid. Så jeg oplevede for eksempel, at der blev bræt lukket for sociale medier, for var det ikke sådan noget tidsspil. Det var den ene ting, så havde det næsten min opsigelse. Den næste ting var, at jeg begyndte at opleve, at mine kunder, de faktisk, når jeg kom ud, så fra at jeg var vant til at stille kravspecifikationen, fordi jeg var mega god til at komme tidligt ind i processen, så lige pludselig, så havde de en helt fast agenda, som jeg bare skulle læne mig op imod. Vi har jo undersøgt, vi har fundet ud af, og hvorfor havde de det? Det var fordi mine konkurrenter, de brugte sociale medier, de brugte content marketing, de brugte deres website, hvor vi måske stadigvæk mere og mere lignede et traditionelt visitkort. Så fra at være first moverne på kundens agenda, så var vi lige pludselig dem, der skulle give det tredje tilbud og matche prisen. Og det synes jeg var dybt frustrerende. Så i starten af januar 2013 gik jeg ind og sagde op, og det har været en rigtig spændende rejse, som jeg er stadigvæk rigtig glad for. Det her det er faktisk næsten mig, i hvert fald på en dårlig dag. Jeg har ikke en eller anden kundeservice-politik, ligesom søsterne Grene, der siger, at jeg skal behandle telefonsælgere pænt. Det gjorde jeg for 3-4 år siden. Der sagde jeg til min eksmand, vi kan ikke, de går på arbejde, vi skal være søde ved dem. Det er jo den måde, man tager fat i kunder på. Det gør jeg ikke længere. Den anden dag, der sagde jeg faktisk, man kan jo med det samme høre, undskyld, du vil sælge mig noget, jeg får lyst til at gøre sådan her.
Det vil bare erkende, sådan er det. Og det sagde jeg til Kasper, der ringede, og kun lige noget at sige sit navn, og jeg kunne bare høre, du er simpelthen overhovedet ikke forberedt, for han bad om at tale med den ansvarlige for i min virksomhed. Så sagde jeg, Kasper, hvis du gider gøre dig umage at forberede dig, så ring tilbage. Så laver jeg. Så gik der faktisk ikke ret lang tid, så ringede Kasper. Goddag, Dorte Møller Madsen, jeg ved, du er ansvarlig for. Det er det, nu skal du høre. Så gav jeg ham chancen, så fik jeg lov til at føre sit budskab af. Men tiden er ret fra, at vi går rundt og forsøger at lave massesalg. Og den er ret fra, at vi forsøger at sælge på en måde, hvor vi faktisk starter med at genere og forstyrre kunden. Det er meget, meget sjovere at starte en kunderelation med et ligeværdigt forhold. Jeg kommer jo fra et erhverv, jeg er uddannet inden for eksportsalg oprindeligt, hvor du ser lidt visitkort, der står sælger på. Det er lidt lyssky, og det gemmer man lidt, fordi hvem har lyst til at være sælger? Og der er undersøgelser, hvor man har spurgt ledelsen, hvad er en sælger, og tro mig, det er virkelig ikke pæne ord, der bliver sagt. Det er der ikke noget, jeg ved. Men jeg erkender også, at der er også mange salgsfolk, jeg virkelig ikke bryder mig om selv. Så det er lidt et paradoks, at jeg nogle gange også underviser salgsfolk. Men det betyder, at jeg er ret god til at screene og vise mine værdier på mine sociale medier, så jeg tiltrækker de kunder, hvor man også har andet tom luft at komme i. Men amygdala, som er noget sendt op i hjernen, jamen det den registrerer altså blandt andet, det er, puff, vi får lyst til at gøre sådan her, fordi jeg kan ikke lide den der følelse af, at du er ved at trænge mig ned i et hjørne, men vi elsker at blive rådgivet til at sælge, eller købe det rigtige, og det er det, I skal lære at blende ind i. Så man kan sige, at det her det er et digitalt paradigmeskift, men det er faktisk også det største paradigmeskift, der er sket for B2B-salg i rigtig mange år, sådan som jeg ser det. Så de der klassiske IBM-kurser, der virkede i 70'erne, i 80'erne, i 90'erne, og derhen af, jo, når vi får kontakten med kunden, så virker de salgsprocesser. Men hvordan vi møder kunden, og hvordan vi påvirker kunden, det har ændret sig helt vildt. Nu er I faktisk lidt digitalt yngre end mange af dem, jeg taler for. Jeg er meget ude at holde foredrag for bestyrelsesformænd og ledergrupper, og ikke noget ondt i, at der også er mænd i lyseblå skjorter her. Jeg kan godt lide jer, men der sidder meget tit sådan 55 plus i lyseblå skjorter og tænker, godt, det der skidt ikke væk, og det gælder hvis ikke lige mine kunder. Så jeg har måske nogle slides, som også, hvad I tænker, det er vi altså med på. Men bare det for at sige, hvor mange bruger sociale medier i Danmark, jamen det er jo stort set os alle sammen. Så vi bliver også nødt til at være til stede, hvor vores kunder er til stede. Nu har jeg sådan en telefon, undskyld, jeg skulle bare lige bruge den som ur. Jeg har lidt fakta med, for at I lige forstår, hvad er realiteten i B2B. For mange af de digitale cases, der har været vist, det er jo B2C. Men det her, det er altså ikke kun noget digitalt. Det er rigtig meget, det er noget teknik, det er noget proces, og så er det allervigtigste noget mindset. Og nogle af årsagerne til, at vi skal gøre noget, det allervigtigste er den første her. Jeg har faktisk mødt danske virksomheder, der siger, for dem der er det 60-70%. Men 60-70% af købsprocessen for jeres kunder, den har de foretaget, inden de overhovedet giver sig til kende for jer. I ved det selv. Vi har ikke lyst til at ringe til Kasper, for hvad sker der så? Så ved Kasper, vi eksisterer. Så er Kasper sat i verden til at følge op, og følge op, og følge op. Og hans chef vil og spørge, hvordan går det med hende der Dorte? Hun vil stadigvæk ikke snakke med mig. Godt så. Så derfor vil vi meget gerne sikre os, at vi er sindssygt godt klædt på til, hvad er det, vi vil købe? Hvad er det for en leverandør, vi mener, vi har et værdimæssigt match med måske? Hvem har nogle referencer, der minder om os? I husker dengang, hvor man sådan referenceliste lige et øjeblik, så ringer man næsten rundt til nogle kunder, for at få dem til at sige godt for en. I dag der ringer folk, der siger, ja goddag, det er Sorø Kommune, som der skete nyligt for mig. Nu skal du høre, vi har hørt, at du er specialist i strategisk kommunikation for ledelsen på LinkedIn. Kunne du tænke dig at komme og holde en workshop? Hej, jeg har vist aldrig været Sorø. Men der var 4, der havde anbefalet mig på 3 minutter i et forum på nettet. Jamen så var de jo ikke i tvivl. Og da jeg trådte ind på den scene, så havde vi et ligeværdigt kunde-leverandørforhold, hvor de vidste, at de havde købt noget af værdi for dem. Og det er faktisk min mission med Stormvind. Det er, at jeg vil hjælpe the good guys til at møde deres kunder på en god vis. Sådan at der også bliver lagt vægt på bare andet end prisen. Men det er faktisk mange af the bad guys derude, som tænker, hvad er den nemmeste metode, og som tager noget af det her digitale og sociale medier til sig først. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Den næste, vi er flere og flere, der blander os i et salg, så købscenterandelen af personer stiger. Og det er fordi, jamen, så bliver der måske sagt i kantinen, ja, vi skal måske have et nyt ERP-system, eller hvor får vi en salg af visitkort? Gud, jeg skal lave nogle konfirmationsinvitationer, det bestiller jeg også læsetryk. Det er jo sindssygt smart. Lige pludselig så kommer der nye spillere ind og påvirker, og derfor skal vi også sørge for at være, selvom vi tænker, ham jeg plejer at handle med der ikke, så skal I være der alligevel. 76% stoler på leverandører anbefalet af deres netværk. De ser dem sandsynligvis på LinkedIn hele tiden. Revisorer og bankfolk er heller ikke reddet, selvom de tror det. Så tænker de, der er ikke nogen, der spørger, hvem andre bruger som revisor. Jo, det er der.
Så der bliver snakket i kroner, der bliver spurgt til anbefalinger, og vi bruger vores netværk som vores personlige Google. For vi har lært, at på Google, der kan vi sådan komme opad på listen på nogle måder. Det er ikke sikkert, det er the good guys, der er øverst. Hvis jeg nu spørger mit netværk på Twitter, LinkedIn, Facebook, så får jeg måske nogle startrelationer, jeg kan begynde min leverandørsøgning ud fra. Den der, den passer. 90% af beslutningstagerne siger, at de aldrig reagerer på kold canvas. Jeg har det personligt sådan, at hvis, jeg kunne faktisk godt lide dengang, de brugte skjult nummer. Indtil for et par år siden. Lød mærke til det? Fordi så vidste man, haha, det var en sælger. Det er fint, det skal jeg ikke koncentrere mig om. I dag, der er det meget, meget sjældent faktisk, at jeg ringer tilbage, selvom jeg lever af kunder. Jeg ringer tilbage til et nummer, som jeg ikke kender. Fordi det er meget tit Kasper fra 3 Mobil. Ham har jeg ikke lige tid til at snakke med. Så jeg vil sige, hvis kunden vil købe af mig, så skal de sgu nok finde mig, og så får jeg en mail, eller de lægger en besked. Så de jer, der arbejder med salg kunde til kunde, i gamle dage lærte vi, lad være med at lægge en besked. I dag, sørg for at lægge en meget, meget spidseklar og relevant besked, så de ringer tilbage. Og 74% af køberne valgte den, der inspirerede dem først. Og det vil sige, at i det her lange forløb, hvor at kunden er ude i hjertet, det er dybt frustrerende for de salgsafdelinger, jeg møder. Det er dybt frustrerende for de salgschefer, jeg møder, fordi de kan ikke rigtig planlægge efter nogle kunder, de ikke ved eksisterer. Så de bliver nødt til at producere noget til fremtiden, eller ud i intetheden. Men hvis vi snakker om, at det er herhen, de køber, og det her, de slet ikke kender til jer, jamen så have den her tegning med jer på nethinden. Og så er det, I skal bruge blandt andet sociale medier, nyhedsbrev, netværk, alle de andre muligheder til at komme ind og være dem, der giver værdi og indhold, og giver værdi og indsigt, fordi det er faktisk dem, der ender med at blive rigtig svære at skubbe med for dem, der gerne vil komme her. Men jeg tror, jeg vil tage sådan lidt kort, fordi jeg er lidt yngre, end jeg lige måske havde tænkt. Men selvom jeg er en årgang 70, det vil sige 46, snart 47, jamen så er jeg faktisk meget, meget digital. Jeg burde måske være 10 år yngre. Så jeg bruger alt det digitale til at vælge mine leverandører ud. Altså jeg havde jo en vinduespudser, det er bare et lille klassisk eksempel hjemme fra mig selv, men hvor nabokonen kom, hvorfor havde hvorfor havde du den? Ham bruger vi ikke her i området. Hvad? Jamen, ham de brugte, ham kunne jeg overhovedet ikke finde. Og jeg anede ikke, hvem jeg skulle bruge som vinduespudser. Jeg startede jo bare på nettet. Jeg havde faktisk ikke spurgt dem, for de er jo faktisk heller ikke online, de gamle naboer, jeg bor i blandt. Så det er noget med at sige, at vi skal have de her influenter i gang, og vi skal tænke på, at vi søger inspiration hele tiden, og så tror jeg, det vigtige er, at vi skal blende ind som virksomhed på en værdiskabende og inspirerende måde på de sociale medier. For hvis søstrene Grene, de bruger jo annoncer, men hvis de kun gik på med annoncer, så ville de ikke have alle de følger, de havde. Vi kan ikke købe hver dag, så derfor skal vi sørge for at inspirere og give værdi. De moderne forbrugere, jamen, der har jeg nogle gange ham der 55 plus, der siger, at det er fint ordentligt, sådan ser min kunde ikke ud. Nej, men dem, der påvirker ham, du handler med, de ser måske sådan her, selvom det er et stopfoto. Og det, der er karakteriserende, det er, at de er velforberedte, de er enormt professionelle, det er næsten ligesom at møde en professionel indkøber. De har ret godt styr på, hvad det er, de vil købe, når de møder jer. Så er det ikke længere sælgeren, der kommer ind ad døren og siger, nu skal I høre alt det nye. Nej, det er sælgeren, der kommer ind ad døren og skal have rollen af, hvordan kan vi skabe værdi med vores produkt i jeres virksomhed. Der blev lavet en stor undersøgelse lige efter finanskrisen, hvor man tjekkede i USA, hvilke salgstyper havde det samme salg før og efter finanskrisen. Og man troede lidt, det var de der the networker, der ville vinde gamet, for det var jo så inde i tiden. Men dem, der faktisk vandt og havde fuldstændig det samme tal, det var the changemaker. Det vil sige dem, der tør at udfordre kunden og vise kunden, hvad er det for noget ekstra værdi, du kan få med det her produkt. For de kan godt finde produktet selv, men der, hvor sælgerens berettigelse er, det er, hvor de kan hjælpe kunden med at sætte din kontekst. Man snakker om på verdensplan, at der mangler 1 million salgsstillinger bare om 2,5 år. Og de dårlige sælgere, de er dermed blevet erstattet af søgemaskiner og rigtig mange andre ting, online services. Så de sælgere, der kommer tilbage, det er relationssælgerne, og det er dem, der kan komme ind og skabe værdi. Den moderne kunde bruger også influenter, og det kan være nogen, I slet ikke kender til. Så det er rigtig vigtigt, at I ved, hvem det er, der inspirerer og influerer jeres kunder. De er krævende, vi er pristjekende, og vi er også nogle gange illoyale. Det vil sige, at hvis du stopper med at levere værdi til mig, så er jeg måske nem at rykke væk til konkurrenten. Vi vil ikke sælges til, men vi vil rigtig gerne rådgives til at købe det rigtige. Vi vil meget gerne bruge din viden, og når I skal dele viden og content på de sociale medier, så skal I faktisk nogle gange dele noget, der næsten giver ondt i maven. Fordi så er I ved at fatte i noget, der virkelig giver værdi for dem, der er derude. Og det var også derfor, jeg brugte tiden og kræfterne på at få lavet denne her blandt andet.
fordi den ligger så online også, men kan jeg ude og holde mange foredrag, valgte jeg at lave den som et øget visitkort. Men det er simpelthen for at få efterladt et aftryk af, at jeg vil gerne give noget fra mig, inden de vælger mig til. Og så er de ret magtfulde. Hvis de spreder historien, både den gode og den dårlige, jamen så når de mange flere, end jeg overhovedet tror. Og den siger jo lidt meget, den der. En gang var det vores frontløber i at møde kunden, det var sælgeren, og nu bliver der sagt her, jamen det er faktisk den, der bringer med. Så der er brug for, at vi møder og tænker salgsrollen anderledes. Nogle af jer kender måske begrebet SMOT, men det er Google, der har sagt det, men i forhold til dem, jamen så er det, jeg synes bare, den er et godt billede på, at det er mange, mange små forskellige ting. Man snakker faktisk om, at ved større handler, der har kunden været i kontakt med 7-10 stykker indhold, inden de giver sig til kende for en leverandør. Og det er jo i det game, I skal være inde på en eller anden måde at være synlige, for ellers så er der nogle andre, der giver på værdi. Så I skal tænke det som, at I skal give oplevelser hele tiden og skabe micro-moments. Og broen mellem kunder og virksomhed i dag er måske mere noget, der er autentisk, noget med noget storytelling, værdifuldt indhold. Vi snakkede lige før om lasertryk, at når han købte trykkeriet, så havde Lars rigtig stor respekt for, at det var jo Bjarne, man handlede hos. Det er faktisk noget af det, jeg også skal tage rigtig meget mere herfra. Det er, at jamen, det er svært at bryde den der personlige relation, der er skabt, og det er det, vi skal vise. Ganske kort, de sociale medier, jamen det der måske er sjovt, når man laver undersøgelser i Danmark, så spørger man rigtig meget til, jamen bruger I det til branding, bruger I det til, men der bliver aldrig spurgt, bruger I det til salg. Social selling, jeg tror, Twitter kan dokumentere, at jeg for 4,5-5 år siden var den første dansker, der begyndte at bruge den term sammen med amerikanere, australierne og englænderne. Og nu er det efterhånden noget, der bliver skrevet specialer om. Jeg er lige ved interviewet fra Aalborg Universitet, og der er en professor, der lige har skrevet noget fra CBS også. Jeg har en lille video, der kort summerer, og det her det erkender jeg, har lige været tilladt mig at putte den ind, så det er lidt et feltforsøg, om den virker. Vi prøver, om vi har lyd, og ellers så kan I se den, når I får præsentationen. Hvem kender den her PC? Jeg skal bare lige starte med også. Nu går det galt. Nej, så ved jeg tror, I får lov til at... I ser den, når den bliver sendt ud. Den er meget karikeret, den er meget amerikansk, men den viser forskellen på en traditionel salgsperson og så en social seller. Og den opsummerer rigtig godt, hvordan at hans modpart, hun i stedet for at have lister på 100, som hun måske er heldig at have en hitrate på 3-4, og det siger de gode marketingbrugere faktisk også, det kender de. Det er det, der er raten i dag. 3-4 ud af 100 får vi cirka et møde med. Det er meget, meget få. Og når vi kommer derud, er kunden jo slet ikke varmet op og parat til køb. De har måske bare haft noget, der var spirende. En social seller i dag, og det er en af de største forandringer, jeg skal have salgsledelsen til at forstå, det er, at de måske ringer til 10, men de får til gengæld måske positiv dialog eller møde med 6, 7, 8 af dem. Fordi de rammer kunden med et fagligt issue og på et sted, hvor de har opdaget ved hjælp af nogle sociale triggers online, at de er parate. Hvorfor taler vi så meget LinkedIn til social selling? Jamen selvom vi skal handle med Velux, jamen, så skal I ramme den person hos Velux, I skal lave handel med, så man kan sige, at mennesker handler med mennesker. Det her det er den internationale definition af social selling. I Danmark vil vi gerne bare sige, at det er, når vi bruger sociale medier til salg. Men det er fordi, det er en B2B-term, og det man snakker om, det er, at ens professionelle brand bruger man til at fylde din pipeline med rigtige mennesker, indsigter og relationer. Så det er altså ikke virksomhedens professionelle brand alene. Og det er nok noget, der overrasker mange. Det er, at jamen, den salgsskare på 10, 12, 15 forskellige personer, der sidder der, deres brand skal sættes frem i lyset. Deres brand skal shine og se aktuelt og fagligt ud. For at være helt ærlig, der er ingen, der har tid i Danmark til at have møde med en sælger. Men vi vil gerne have møde med en, vi kan se, der er en værdiskaber, og en, der har en faglig baggrund, der er relevant. Og det er også derfor, at den sælger, der siger, i dag laver jeg det her, i morgen laver jeg det her, det er jo bare salg. Sorry to say, du bliver erstattet af en søgemaskine. Så det salg, der kommer til at fremgå fremadrettet, det er mere rådgivningsbaseret, og i hvert fald B2B, og det er mere nogen, hvor man tænker, her er en høj værdistigelse. Så der, hvor vi tit starter, det er fix the basic, var der en, der sagde tidligere af, indlægsholderne. Det er, virksomheden møder mig og siger, Dorte, vi skal på LinkedIn, vi skal have noget salg ud af det. Fint, der er noget basis, vi skal have styr på for virksomhedsprofilen. Hvad skal virksomhedsprofilen dele?
Men så går vi over, og så arbejder vi med de individuelle profiler. Søgeoptimere dem, det kan man jo også på LinkedIn. Det er en stor søgemaskine med i Danmark alene 2 millioner brugere. Så hvis I gerne vil findes på en bestemt term, så forandringsledelse, så skal den jo i hvert fald være på din profil nogle steder, så LinkedIn ranker dig højere end de ikke relevante inden for forandringsledelse. Derudover arbejder vi med at lære dem og dele artikler og viden, så de bliver relevante. Når jeg hører om Jens, så ringer jeg bare til Jens. Så går jeg ind og tjekker, hvem pokker Jens. Okay, han ser sgu meget fair ud. Jeg tager fat i Jens. Det kunne være én indgang til en ny virksomhed. Så vi siger, at vi er gået fra at sidde her og ringe desperat og kun måle på det, til at have en masse små interaktioner. Og det er mindsetmæssigt svært at få en sælger til at forstå. Så det kan fx være, jeg laver også forandring i små bidder. En af dem kan være, hver dag skal du være på LinkedIn 10 minutter inden kl. 10. Ja, hvorfor skal jeg det? Men det skal du også, kære chef. Jeg er jo ikke, det er fuldstændig lige meget. Alle skal være på LinkedIn 10 minutter inden kl. 10. Det kunne være en opgave, de får. Og det er fordi, hvis man kun følger Hans Peter, som også synes, det er lidt grænseoverskridende og lidt frygteligt, eller Lone, som tænker, jamen hun har så sin måde at dele på, så lærer man ikke, hvad mediet er. Så lærer man ikke, at det faktisk er gået fra at være et HR-medie til at være den mest brugte businessplatform for sociale netværk. Så man skal på og se og lære og inspirere, og lige pludselig har man lyst til at like og kommentere, og lige pludselig får man også fundet sin egen stemme og har lyst til at teste den af og få lyst til at dele. Vi arbejder selvfølgelig meget strategisk med, hvad er det, de skal dele. Så det kan være, at vi laver en proces sammen med marketing, hvor vi siger, okay, hvis kunden står i den her situation, og der er de og de personer, jamen hvad for noget indhold skal vi så skabe, som vi kan bruge på forskellige vis. Noget af det, jeg måske gør noget forskelligt end andre, der arbejder med LinkedIn, det er, at jeg tror på, at vi også skal dele kvalitativt og ikke kun kvantitativt. Selvfølgelig skal vi altid skrue op frekvencen i forhold til, hvad vi selv tror for. Vi ser alt, hvad vi deler. Men vi skal sørge for, at vi har noget content. Så hvis jeg nu møder en af jer i pausen, hvis jeg starter med at sige, hey, 1000 tak, kunne du ikke tænke dig at købe noget træning? Hvad? Så er det jo ikke pludselig en netværksrelation. Så har jeg smadret det. Så vi skal sørge for, at salg har noget værdifuldt indhold, de kan bruge i forskellige faser af de dialoger, de har med kunder eller andre interessenter. Min hjerne er åbenbart under kringet, men alle eksperter skal have en model. Det er min model, men den er også i bogen, så kan I se den nærmere der. Men en hovedpointe herfra er, at rigtig mange møder mig og siger, at jeg vil gerne have noget øget synlighed. Men det starter faktisk med at få styr på basic, fordi inden du går ud og råber på ølkassen, kom og se, hvad sker der, når man er aktiv på LinkedIn? Så stiger antallet af besøgende, man er forbi sin profil. Så den profil, den skal sidde lige i skabet til jeres yndlingskunde, i stedet for, at den fortæller intet, eller er så skræmmende, at man tænker, ham skal jeg sgu ikke lige have et møde med, for han er godt nok god til salg. Men det er ikke det, kunder kigger efter. Så se nu LinkedIn som jeres personlige branding-side, som også har et CV, men som også har indhold, som også fortæller og viser, at I kan den branche og de mennesker, I skal holde med. Og det er der meget mere i her. Så LinkedIn er for mig, og jeg har brugt det her citat i 4 år, jamen Erhvervslivets Digitale Golfklub. Vi har alle sammen et medlemskab, og bare med det gratis. Mange sælgere, de tror lidt, at lykken er, hvis de får en betalt variant. Der findes mange gode betalte muligheder, også en hel salgsplatform til LinkedIn. Men start med at udnytte alt det, I kan gratis. Og sørg for at være der andet end om tirsdag. Sørg for at være der kontinuerligt, og sørg for at holde øje med at se. Hvis der nu er en, der har liket noget, I har lavet 3 gange inden for 14 dage, tror jeg så, de får mødet. Hvis I siger, hey, nu har vi været på LinkedIn et stykke tid, skulle vi ikke tage et Skype-møde? Jo, det får man jo. Men hvorfor beder jeg om et Skype-møde? Jeg vil da gerne køre til Maribo for at holde et møde. Ja, fint. Kunden vil ikke have dig til at køre til Maribo. Fordi så skal jeg saftsusme være sikker på, at jeg vil sælge dig noget. Eller at jeg vil købe noget. Og de har slet ikke tid til det. Så det er meget bedre at tænke i de små skridt. Okay, så tager vi lige et uforpligtende Skype-møde og snakker om, hvad rører sig ved jer? Jeg spørger tit, jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide mere om jeres branche. Har du lyst til at fortælle lidt, hvad I oplever forandring? Det vil de rigtig gerne. Så har vi måske 15 gode minutter der. Lige pludselig så like og kommenterer, at de gør noget mere. Og 2 måneder efter, så sidder jeg til et møde, hvor direktøren siger, ja, jeg ved ikke helt, hvad der skete, men han siger, at der er stalket dig i 3 måneder. Det er meget mærkeligt, men velkommen. Jeg kan forstå, at du kan det, du kan, og vi vil gerne snakke strategi. Så er vi fri for at sidde og snakke om kaffe og vejret, så er jeg kvalificeret, inden jeg træder ind. Så jeg vil rigtig gerne have, at mine kunder følger med, inden de kontakter mig. Så I skal ud og finde jeres kunder online, og selvfølgelig, hvis de ikke er på LinkedIn. Altså, der var på et tidspunkt, jeg skulle lave noget for nogle skoleledere, eller der skulle ramme skoleledere, der var der ikke en eneste af dem. Vi lavede lige testen for nylig, nu er de begyndt at være der. Men mekanikerne er der altså også, rigtig mange forskellige er der. Men I skal selvfølgelig finde ud af, hvilke sociale medier er jeres kunder på. Jeg var ude og lave noget for installatørbranchen sidste mandag, og de
de bruger Facebook. Det må vi bare kende. De bruger rigtig meget Facebook. Men der er også nogle begrænsninger i det der med, at man for eksempel ikke kan se, hvis jeg nu gerne vil have dig på min nethinde, så det vil være lidt mærkeligt eksempel. Jeg tager dig i stedet for, fordi hvis jeg nu, det er så lyder lidt sjovere. Jeg vil gerne have, at jeg kommer i bukserne på dig. Den er til at huske. Hvordan kommer jeg i bukserne på dig? Jeg får din lomme til at brumme. Og det vil sige, at jeg sørger for at like eller kommentere noget indhold, selvfølgelig hvis jeg synes, det er relevant. Så er jeg første gang på din nethinde. Derefter så går jeg ind i din profil, laver et digitalt fodspor og går ud igen. Der sker der så inden for 48 timer, så er du inde på min profil. Og den er skrevet til dig. Ergo, så har vi en helt anden relation, hvis jeg bare ringer i Canvas derfra. Men jeg vil måske nok ikke lige ringe så tidligt. Jeg vil sørge for at gøre noget andet inden. Så tænk også, at salg er blevet mere langstrakt. Vi skal gøre os mere umage for at få de her møder. Til gengæld har vi en højere hitrate. Skidtet virker, selvom I kommer til at ønske nogle forkerte kunder. Så der, hvor jeg faktisk tit starter med mine kunder, det er at finde ud af, hvem er jeres yndlingskunde. Hvem er det, vi skal ind og have fat i hos jer? Jeg har en kunde her i Aarhus, en IT-virksomhed. Jeg har arbejdet med et stykke tid. De havde sindssygt svært ved at sige nej, når kunderne ringede. De kunne let alt, selvom de er en specialistvirksomhed. Og så endte de jo med at sidde med nogen, der diskuterede, hvorfor de ikke var de billigste på webshoppen. Så vi arbejder rigtig meget med deres DNA, og det er derfor, jeg arbejder med digital strategiarbejde ved siden af det her. For vi bliver nødt til at få opstrammet hjemmesiden, sådan at den ens havde lidt sorteret dem fra, de slet ikke skulle have som kunder på forhånd. Men lagde vægt på alt det, de gerne ville tiltrække. Så vi skal lægge ligesom mading ud og små bidder, der gør, at kunderne bliver interesseret. Yes, tiden iler, så vi har 2 slides tilbage, tror jeg 3. Social selling kan starte på mange måder, og det er faktisk lidt ligesom i gamle dage, der kunne man også se noget i avisen, som man klippede ud og tænkte, hvis jeg nu sender det her til Hans, så man synes, jeg er en good girl, for det kan man lige bruge til noget. Men i dag, der kan det jo være det, at jeg ser et eller andet viden, som jeg tænker, det er det relevant for min kunde, så får jeg en interaktion med ham, ved at jeg sender det link, for eksempel, og siger, hey, jeg læste det her, det passer lidt, eller det vi snakkede om sidst, I var i gang med. Det kan også være, at jeg bruger mit netværk til at få en reference ind til en kunde. Man siger, at 66% af henvendelserne i alle på LinkedIn, det giver et møde, hvis ellers I er relevant. Så måske man skulle dyrke endnu mere, hvem i sit netværk har hvem i deres netværk. Og så kan det også være det her triggerbaseret. Hvis du 3 gange har liket noget over hos mig, så er der måske et eller andet, der gør, at vi godt kunne drikke en kop kaffe og have en snak om det. Når I nu kommer hjem, så kan I se i bogen linket til, fordi LinkedIn de har noget, der hedder Social Selling Index, og det vil sige, så kan I faktisk tjekke på en indeks fra 1 til 100, hvor gode synes LinkedIn er til social selling. Det kan selvfølgelig gøre, at man er skide god til det i det virkelige liv. Se det for, hvad det er, men det er hvordan. Det er faktisk meget smart, fordi den måler på 4 parametre, som nok er det allervigtigste at huske på. Den første er, har et stærkt personligt brand. Den næste er I gode til at bruge data på LinkedIn til at finde de mennesker, I skal have fat i. Man kan jo søge sindssygt specifikt. Jeg vil gerne finde alle økonomichefer eller økonomidirektører, der tidligere har arbejdet ved DONG og i øvrigt har været i jobbet maks 100 dage. De er forandringsparate. De skal lave en god forandring de første 100 dage. Der vil jeg gerne ind som sælger. Det er også her, hvor den viser, at I er gode til at dele jeres viden. I kan se, at min strategi er bevidst, at jeg deler mindre, end jeg kunne, for ellers larmer jeg lidt for meget ude hos de lyseblå herrer. Og den sidste er I god til at netværke. Kommer I dybt ind i organisationen, eller ender I faktisk med at have sådan nogle relationer, når kunden skifter job, så får man måske en ny kunde, men man får ikke den eksisterende kunde stadigvæk, fordi man var for nem at smide. Så den her formel, know, like, trust, buy, de skal kende jer for at kunne vælge jer til. De skal kunne lide jer, og de skal kunne lide virksomheden. Og så skal de have tillid til, at I kan løse opgaven. Det kan jo være referencer, det kan være logoer, det kan være viden. Der er mange forskellige ting, men mange virksomheder glemmer at bygge noget på denne her trust-faktor. Så I får 5 råd med herfra. Vær social og menneskelig på de sociale medier. Hver eneste gang LinkedIn foreslår en standardtekst, så bare det, at de sletter den og sætter et punktum, så I skal blive positivt ud. Min indbakke er fyldt med folk. Jeg får også nogle gange 25 connection-anmodninger på en uge, og den er fyldt med, jeg vil gerne tilføje dig til mit faglige netværk, hvor fed en måde det starter på. Hvis jeg til gengæld står, hey Dorte, jeg har hørt fra den og den, eller vi er i gang med et projekt, og godt tænker mig at følge med på sidelinjen. Der er rigtig mange forskellige måder at starte en relation på, så lad nu førstehåndsindtrykket være skarpt og personligt, ikke en robot. Ren reklame koster på de sociale medier. Det gjorde det også i gamle dage, lad nu være med at blive en reklamesøjle, så ender folk bare med ikke at give følge af længere. Vis, du forstår kunderne og deres verden. Husk at stoppe op og tilpasse. Jo, vi laver årsplaner. Jo, vi laver månedsplaner. Men vi bliver jo for pokker ikke kontinuerligt ved med noget, vi kan se, der ikke virker.
Men der er rigtig mange, og større virksomheder kommer ud, som kører med bind for øjnene. Ja, vi er godt nok 200 mand, har Google Analytics af Lone, er det dig, der står for det? Så får vi det måske bragt lidt ind på direktionsgangen og få fundet ud af at kigge på nogle tal. Og det gælder også KPI og tal. Salgsafdelingen skal jo måles på noget andet, end hvor meget Canvas har derinde. De skal måles på nogle helt andre ting i forhold til det. Og den sidste, en særlig god oplevelse sælger allerbedst, det rygtes. Så vil jeg sige, jeg har rigtig mange skeletter i skabet, så tænk lige over den der synlighed. Så lad os rydde lidt op først, inden I begynder at råbe alt for højt. Så I skal uddanne og inspirere og involvere jeres kunder, gå i dialog med dem og vise jer menneskelige. Så social selling er lidt mærkeligt, for social er også rigtig meget en til en, og hvis I ikke sælger, sælger I næsten allerbedst. Yes, det var ordene. Jeg ved i hvert fald en ting, jeg skal hjem og lave min profil op. De er som regel skabt til den næste arbejdsgiver. Jeg tænkte, jeg tager mit CV, så det er lige efter med den færdig. Og alle de der er ligesom, hvad hedder det på dansk, giver en eller anden, Endorsement. Endorsement, hvad hedder det på dansk? Ja, det hedder en, det er jo bare en god for, altså anerkendelse. Ja, for en for. Dem har jeg overhovedet ikke vil vise, fordi det er for meget, det er prale. Hvis du i dag søger et job på LinkedIn, som jeg også er blevet en stor jobportal med jobopslag, jamen så sidst jeg blev der i mit netværk, der foreslog mig at søge en stilling, så var jeg lige nysgerrig, at skulle se, hvad det var. Og der fik jeg så at vide, at jeg matchede 50% af de kandidater, der havde søgt, og de skills, jeg måske ikke havde synlige værdier de, så måske jeg kunne opgradere, hvis jeg alligevel havde de skills på min profil. Så det er gået fra at være sådan intetsigende også til at blive brugt til noget. Ja, okay, godt. Men hvad så, når vi nu går hjem herfra, og vi alle sammen bliver personlig brand for vores virksomhed? Der er jo også et eller andet med, det bliver sådan, kommer lidt tæt på det der, ikke? Altså det der med, at man er en del af en virksomhed, og man så også alligevel skal man fortælle, hvad man er, og brande for virksomhedens skyld. Er der nogen, der siger, ej, det vil jeg skikke for min virksomhed? Det er der altid. Ja. Næsten. Og der er nogle virksomheder, der presser deres medarbejdere. Jamen altså, der er begyndt at komme ansættelseskontrakter, hvor der står i sælgerens ansættelseskontrakt. I øvrigt bruger vi LinkedIn som et værktøj, og det forventes du også noget. Men som jeg siger til chefen, nogle gange er det også lidt nemmere, hvis du så gider betale for en premium eller sales navigator, end jeg skal sidde gratis og bare tvinges ind i det. For du får selvfølgelig nogle fordele ved at bruge sales navigator. Ja. Så det er også meget mindsetet fra salg, om man vil det. Og så er der altid Bjarne, ham ser jeg for mig, det er en gammel kollega, men Bjarne han sidder og han laver de her store fede ordre, og han vidensdeler overhovedet ikke, og han gør ting på sin måde. Ham får vi heller ikke til at putte noget i CRM-systemet. Så lad nu Bjarne være Bjarne, og så sige, jamen så lader vi de andre med deres små succeser drive forandringen, og fortælle hver gang der er salgsmøde. I øvrigt, det der gav mig et møde, i øvrigt så skete der det, og det er mit indeks er steget med så meget, altså få dem til at vise de små succeser, i stedet for at få Bjarne ændret. Er der nogen, der har et spørgsmål til Dorte? Er der nogen, der skal ændre deres profiler? Ja. Nu LinkedIn, det er jo et kommercielt produkt ejet af Microsoft, og det der er jo sket her, som du så sagde, at det bliver brugt meget til rekruttering her på scenen, men så lavede LinkedIn også lige nogle smarte ombygninger, sådan at man gjorde det lige på en anden måde, så det kostede lige lidt mere, hvis man skulle være recruiter, og så folk var helt op at køre over det. Der er ingen tvivl om LinkedIn er god til at tjene penge. Og spørgsmålet er, når de nu lige får det her at køre også, så kommer der formodentlig også et eller andet, så skal man lige købe det der, for der at sker man flere lige kan komme højere i DCC, og for at man lige kan få lov at reach folk, at de har lavet det der følger, hvor man ikke er connected og sådan nogle ting. Er det ikke lidt farligt, hvis man kun sætter sig på en platform? Absolut, og jeg vil sige, at jeg er der også selv på rigtig mange platforme. Jeg får tit en Twitter-kontakt til at blive LinkedIn-kontakt, eller omvendt, eller jeg har mange, der følger mig på Facebook, også personligt. Og det er der mange chefer, der har haft svært ved at forstå, at jeg skal ikke være på LinkedIn, for der er jeg personligt på Facebook, eller på LinkedIn er jeg professionel, på Facebook er jeg personligt. Men du kan jo bare vælge at lave alle mine opslag, der er offentlige. Det er jo ikke børn og madopskrifter og alt muligt andet. Det er for eksempel, at jeg deltager i det her arrangement eller andre ting. Så man kan jo sagtens have en offentlig profil, også på sådan et medie. LinkedIn har bare en muskel og en styrke i forhold til dansk erhvervsliv, som der var et meget større gap for. Jeg har brugt det siden 2006 professionelt. Men for 4 år siden var det meget nemmere at integrere på den her måde. Alt bliver disrupted, så det vi gør i dag er at læne os tilbage, det er der ved at blive til noget andet. Så jeg tror bare, man skal tænke, lige nu skal vi med på vognen. Det bliver en del af vores Outlook og vores Word lige om lidt. Det er meldt ud fra Microsoft. Så når man sidder i Word, så kan man direkte se, hvem det er. Men for eksempel, jeg har også det ligger jo rigtig mange tredjepartsprogrammer lige nu. Jeg har et tredjepartsprogram, der siger, hvis jeg skal til møde med en kunde, siger de øvrigt, her er lige det seneste Bjarneslot. Så kan jeg se det, inden jeg går ind til møde, så jeg har noget relevant at tale med mig. Det bruger jeg normalvis tid på lige at tjekke, inden jeg går til mødet, men det findes der også software til. Der findes software til helt automatisk at gå forbi 1000 profiler dagligt, uden du siger bare, hvad for nogle kriterier skal de have, fordi vi ved, det virker, det der med at gå ind og ud. Altså det er mine danske kunder ikke lyst til, det bliver lidt robotagtigt og svært at følge op på. Så det er jo
Hva? Det er også imod deres egen regler. Ja, men jeg siger bare, at det findes. Men der er jo nogle af de ting, som folk også er glade for, som Microsoft kommer til at tage til sig. Er der nogle andre spørgsmål? Jeg har en person, så lidt fordi jeg har en telefonsælger, når jeg får en Connection er noget, ja. på LinkedIn, hvor de skriver andet end det, der står som standard, Ja. så accepterer man, fordi de måske har skrevet noget i deres headline, som Var det glæde? man sidder med, og så kommer der straks en rettighed, som kan efter den her møde. Ja. Jeg synes også, det i den grad handler om, at virksomheder også bliver gode til at sætte rammer for, hvordan deres sælger skal agere. Der skal være en proces, og de skal lære, hvordan de gør for, at det Det er er flyttet tilsat over på, at man skal gøre de her ting her, i stedet for at få fuldstændig. Og altså, det er bare, ja, det kan også bare være meget uhensigtsmæssigt. Altså det her, det kan lyde forkert, men I skal huske, uanset om I skal lave forandring, eller I skal lave salgsforandring eller andet, så vælg en træner, I også tænker, her er der noget etisk værdisæt, der hænger sammen. Fordi de findes altså i alle kategorier derude, det vil jeg bare sige. Og de der Chubank-sælgere, som jeg rigtig gerne vil udrydde, de er også begyndt at træne, ikke? Og der har jeg jo så kunder, der ringer og siger, vil du lære mig noget, som jeg ikke kaster op af? Fordi det her, det passer slet ikke ind i vores salgskultur. Men hvad gør du selv, når du modtager alle de her informationer? Jamen, jeg går i dialog, og nogen siger jo, det er mærkeligt, jeg har jo fået spørgsmål nu, men hvor lang tid bruger du på LinkedIn? Det får jeg jo tit spørgsmål om. Det at lave et post, det tager jo 30 sekunder. Men jeg har nogle rutiner, nogle processer, som gør, at jeg kan rigtig godt lide at få folk til at føle sig set. Så hvis jeg får en anmodning fra nogen, jamen selvfølgelig er der også nogen, der sorterer fra, men ellers så går jeg i dialog, og i starten sagde jeg, da jeg ikke mener, at vi har mødt hinanden før, og ved du, jeg ved godt, jeg glemmer aldrig et ansigt. Så jeg ved, jeg kan se, om jeg har mødt folk før. Jeg kan måske ikke huske hvorfra, fordi jeg møder sindssygt mange mennesker. Men så skriver jeg i stedet for, vil du sige, hvad det var, der triggede dig? Så får vi en sjov snak. Nogle gange får jeg også et lead. Nogle gange får jeg en snak om, i hele januar, der spurgte jeg folk, hvad er det vildeste projekt, du skal i gang med i år? De skulle vide, hvor lange, sjove, interessante beskeder de tilbage. Men det gør jo, at de føler, at der sidder mennesker i en robot. Så noget af det, og de vil rigtig gerne skabe af alle de her salgsfolk. Og vi har noget, vi sådan prøver at manipulere rundt omkring, men det vigtigste er, at de skal gøre deres eget. Fordi Lone skal ikke tale ligesom Hans eller som Jesper. Så vi skal sørge for os at have en virksomhedsstemme, men som person. Okay. Er der et lille hurtigt? Ja, Det er også lidt i relation til det der med alle de her connections. Kan man, nu, jeg accepterer også mange, netop fordi jeg ikke skelner, altså man har jo ikke den samme som Facebook, men man skal tage stilling til, at du må se det. Men kan man snakke om, hvad er din erfaring med at have rigtig mange kontakter? Vi har også hørt nogen, der er ekstremt selektive. Altså sådan i forhold til netværksværdi, når du siger med at blive set, altså man kan jo ikke se alt, altså man ser jo alt på LinkedIn. Ja, og det er jo det, der er udfordringen. Det er jo, altså mit eget netværk, det er, og jeg er faktisk ret selektiv, selvom det lyder vildt, men jeg har cirka 2500 kontakter. Og så har jeg cirka 200 flere, der følger mig, som ikke har valgt at connecte. Men det kan være svært at gennemskue hele den strøm, og det er det, jeg bruger Sales Navigator meget til. For det kan jeg så sige, at man siger, at man kan rumme 150-200 connections. Og dem har jeg nøje udvalgt og sagt, de her vil jeg gerne følge, og de ligger så i mit navigator. Så er de sorteret ud, så ser jeg fra dem. Men nogle er små netværk, og nogle er store netværk, altså har store netværk. Jeg har et lille, som er intimt, så har jeg dem, som er sådan, dem kender jeg og ved, hvor de sådan er henne. Og så har jeg det store brede, som egentlig bare er øre på linjen og lyskar. Men der har LinkedIn klart en udfordring i at hjælpe os med at selektere det, og derfor hjælper det, hvis man har CM-system eller andet. Du kan jo også have en periode, hvor du bare hvis du skifter stilling, så trækker du også et kæmpe netværk med. Og det er jo det, cheferne er bange for. Cheferne er sindssygt bange for, hvad så når Jesper bliver ked af at arbejde? Så skal du bare sørge for, at Jesper er glad for at arbejde. Men det er jo udfordringen. Det er, at vi handler med Jesper, så tager man kunderne med. Så kommer læsertryk og køber Jesper. Yes, godt. Ja. Tusind tak, Dorte. Jeg tager bare en bog. Og så, så har vi lige 2 ting tilbage, eller faktisk 3 ting på dagsordenen i dag. Og det ene der er jo, at vi prøver også at selvhjælp her. Dem vi ikke har solgt til, som er her i dag. Fordi den her masterclass er en del af et lidt større EU-projekt, vi har fået. Hvor at vi jo gerne skulle give alle dem, der er med i projektet, op til det her digital vækst. Og der vil Gitte her fra Erhvervsakademiet her, hvor vi er i dag, fortælle lidt om projektet. Ja, jamen jeg får også lov til lige at komme lidt på, og jeg ved ikke, om jeg skal sælge så meget, fordi jeg ved jo mange af jer, vi ses snart den 7. juli. Men alligevel har jeg lige valgt at tage ordet for at fortælle jer lidt omkring, hvad der skal ske her den 7. juni, og hvorfor er det nu, I har sagt ja til at komme med i det her. Og jer, der ikke lige helt har endelig sagt ja